Vi vil væve et gulvtæppe til det Danske Institut i Rom, som skal ligge på en trappeafsats dernede, så trappeafsatsen bliver til et rum i stedet for et gennemgangsrum. Vi har valgt at arbejde med kolde farver for at lave et modspil til det her sådan meget varme og også varme, temperaturmæssigt varme rum. Prøv lige igen. Ja. Prøv lige at trykke. Nå, det kan jeg godt. Den vævebinding, vi bruger, den hedder tapeté, og det er faktisk et dobbelt skud på en enkelt kæde. Det lyder meget teknisk, men i virkeligheden er det meget simpelt. Og det betyder, at for eksempel i det her bånd, hvor det er grønt og sort, der er det sort på forsiden og grønt på bagsiden. Det er det, der ligger i, at det er en dobbeltvævningsteknik. Det, der også er særligt ved den måde at væve på, er, at vi skyder skytten hele vejen igennem, hvor man tit laver sådan nogle billedvævningsteknikker med at væve små felter. Men det har vi valgt ikke at gøre. Vi har farvet 60 kg garn i de her 6 forskellige farver, som hver består af op til 10 forskellige nuancer. Vi har fået at vide, at nogen, der har været rigtig mange tæpper, at man typisk vil have en tendens til at fokusere på det, der ikke er blevet helt, som man ville have det. Og så har vi også fået at vide, at når sådan en lille skitse kommer op i sådan en stor komposition, så kan der alligevel godt være noget, som alligevel ikke fungerer sådan helt, som man havde forestillet sig, med størrelserne på fladerne og sådan noget. Men det kan vi altså heller ikke rigtig lige få øje på lige nu. Vi er overvejende gode. Vi er bare glade. Jeg synes, det er utroligt at komme til at ligne. Ja. Se nu. Ja. Så meget, det vi troede, det blev. meget godt. Det er med mig godt nok. Det er da meget godt. Hvis vi selv skal sige det. Det passer perfekt. Lyserød.